Jamen, det var en oplevelse, som mange de drømmer om. Altså, det var en fed oplevelse. Fedt at prøve. Ja. Og det med at blive råbt op i hallen og gå hen ad den røde løber og sådan noget, hvordan oplever du det? Jamen, jeg føler mig helt som Victor. Altså, det er jo bare det er fedt at prøve sådan en kamp. Og det med at skulle ud og spille her i Esbjerg, sådan en U15-turnering her, hvad tænker du om det? Hvad er det også for en størrelse for dig? Jamen, det er jo min første M-stævn, så ja, det er jo gået fint. Ja, det er gået godt, ja. Det er hårdt. Jesper Nielsen, du har lige været inde og spille på bane 1 her i Blue Water Docken. Hvordan var det at få den oplevelse? Det var rigtig fedt at prøve. Jeg er rigtig glad for, at det var mig, der fik den. Og hvad tænker du om kampen ind mod Esbjerg? Jeg synes, vi begge to spiller ret godt. Jeg bliver lidt nervøs til sidst, da han kommer for tæt på, men alt i alt en god kamp. Og hvad tænker du om det her med at blive præsenteret af halvspeakeren, skulle gå hen af den røde løber ind på banen? Det var rigtig fedt at prøve, ja. Og bare det at stå inde i sådan en stor hal, hvad var det for en oplevelse? Altså, der var mange mennesker derinde, så ja, det var fedt. Og nu her i turneringen i Esbjerg, uge 15 her, som du skulle spille, hvad er der fedt ved at spille den? Altså, det er generelt fedt at spille badminton, og nu er jeg videre fra min pulje, så jeg glæder mig til at spille i morgen.